Dagens love i tenorjulekalenderen gemmer på en hemmelighed fra Ukraine. Anatolij Solovjanenko blev født i 1932 i en minearbejderfamilie i Donetsk i Ukraine, og han er en af de ufattelig mange sangere derfra, som næsten ingen i Vesten kender i dag. Til trods for, at han i løbet af sin karriere både nåede at synge på The Met i New York og indspille hele 18 LP'er med operaarier og sange. Nej, der er ikke mange, der kender Anatolij Solovjanenko her i Vesten i dag. Til gengæld er han bestemt ikke glemt hjemme i Ukraine. Han var solist ved operaen i Kiev i over 30 år, og han døde i 1999 af hjerteproblemer. I dag er der så rejst en statue af ham i Donetsk, og det lokale operahus tog efter Solovjanenkos død navneforandring til hans ære. Ideen den er hermed givet videre til det måske fremtidige Lauritz Melchior Operahus i København. Her synger Solovjanenko en ukrainsk folkesang i begyndelsen af 1960'erne. Чому